Ej, havde du ikke en toer? Nej. Vi har ikke råd. Mangler vi en 20'er? Nej, vi mangler 2 kroner. Nå, okay. Jeg synes lige, vi skal have et interview med dig. Okay. Hvad vil du stille mig spørgsmål? Hvordan har du det med at være nødekab? Hvordan har du det med det? Jeg synes faktisk, det er meget godt at have en nødekab. Det ændrer ens liv. Men du har jo ikke noget liv. Det var alt for i dag, med i morgen, hvor vi igen laver et interview. Holy crap. Burger for 70 kroner, mand. Holy crap. Nå, nu skal vi ind have is her. Ben & Jerry's. Har vi råd til en Ben & Jerry's? Det koster 27 mil. Nej, vi kan få sådan en klassik 20. Lad os gøre det. Okay. Det ser lækkert ud. Jeg vil godt spise noget mad herfra nu. Fyrre? Nej, tak. Nå. Der skal kun en. Ja. Tak. Hej. Nej. Der er ikke nogen hej. Det er jeg fandme ikke. Jeg er ikke nogen hej. 40, ja. Vi lægger en på disken. Så tror jeg, vi skal have 2. Det er de der kineser, der overtager Danmark. De siger, de er så kloge. Det tror jeg fandme ikke på. Nå, ses igen. Hej. Nu skal jeg ligesom sige farvel til det der pis, altså. Det hele er simpelthen bare noget pis. Altså, det der bonus pis. Ja, nu kommer Louis, den pik. Det er pis, mand. Det er Louis nu. Hvad sker der det? Mini-patruljen her. Vi vil bare lige sige, at Vi ses. tusind tak, fordi I så med, og like hernede, og subscribe hernede, og kommenter hernede, og dislike hernede. Altså, hvis I synes, videoen er dårlig, så skal I dislike. Ikke noget med, når vi liker, fordi de er så ynkelige. Nej, skriv sandheden. I er nogle fucking gay, hvis vi er det i bunden. Okay? Og så bare for at sige, at vi kommer med et nyt afsnit her. Ja, snart. Ja, snart. Så vi ses. Ja, snart. Kan I have det godt indtil da?